Mine damer og herrer, tag godt imod Jannik Rundholt! Så siger I A, så siger I N, så siger I K, J, N, K. Ej, I skal lige vågne derude. Hvad så, guldtuben, mand? Vil du være? Kæft, mand, ungdommen er til stede. Vanvittigt at se. Der har aldrig været så meget fedtet hud og så mange tandbriller her i aften. Ikke siden Marcus og Martinus spillede herude. Eddermame mange håbefulde unge mennesker, der ikke har styr på en skid og bare vil knuppe sig op af det, der tæller en lille smule, mand, som i virkeligheden burde være hjemme og sove. Men nok om de nominerede. Hvordan har I det, publikum? Yes! Griner han der. Og det er meget ung. Lad mig lige sende et shout-out til Uffe, årets Instagrammer. Det synes jeg var fedt at se, at en på 40 også kan vinde. Det beviser ligesom, at man behøver ikke være et barn for at have en chance, bare man har et barn. Okay, roast, så kører bussen. Også tillykke til årets Rising Star, Emilie Briting, der også virker lidt ung i det. Jeg så hendes video, hun siger, den her video har jeg glædet mig til at lave, siden jeg sad nede i USA. Nede i USA. Jeg ved ikke, om hun har lavet den video på Nordpolen eller i Canada, eller... Det virker, som om hun lige skulle blive i skole. Senere siger hun også, at hun ikke har mistet sin mødom. Jeg mener, så skal du måske lige komme ind i gymnasiet igen. Brug tiden der, hvor det tæller. Også upassende at stå og snakke om mødom. Men apropos ligegyldig vedhæng, så kan jeg se, at Albert Dyrlund også er her i aften. Ja. Remy har ringet, homie. Han vil ikke have sin hat tilbage. Er jeg den eneste, der savner Novo Pleco? Jeg er jo kæmpe fan. Eller jeg ved ikke, om jeg var fan. Jeg ved sgu ikke, om det var meget bedre dengang, men der slap man sgu da for at høre Albert synge i det mindste. Og så, så kan det godt være, der står nogen og siger, var det bedre dengang, han stod med ham den anden, hvad hedder han, bremseklodsen ude i haven og strippede, mens han kastede op af koldskål. Og jeg siger ikke, det var bedre. Jeg siger bare, det lød bedre. Kan I tage det? Det er roast, så kører bussen. Nå, det er jo Faxe Kondi, der er sponsorer i aften. Jeg ved ikke, om I kender ordet sponsor. Det er latin og betyder en, der ikke kan stå på egne ben, og derfor knopper op af dem, der er fede for at få lidt popularitet. Ligesom ham, den fede dreng, der købte sine venner for vin og brød i folkeskolen. Jeg tror, Faxe Kondi håber på, at de bliver trendy, og der bliver Faxe Kondi Challenge. Her er en Faxe Kondi Challenge. Prøv at drikke en Faxe Kondi og se, om I ikke brækker jer bagefter, så får I en banan. Bum, mand. YouTuber drikker Sprite, and that's for life, bitch! Nå, vi skal jo så småt snakke lidt om de nominerede. Og det er sådan lidt kilden ting for mig, fordi min YouTube-kanal blev lukket. Men jeg regner med at komme med på et wildcard. Men de andre nominerede, hvis vi lige for høflighedens skyld skal løbe dem over, så er det Astrid Olsen-pigen, tror jeg nok. Som jo, ja, jeg ved godt, de kommer op på en video lidt. Men jeg har forsket lidt. Astrid Olsen, som laver sådan nogle videoer, hvor hun sidder og laver sin dag i outfit. Helt stille, uden at sige noget. Sådan noget Chaplin-halløj, hvor hun sidder i morgenkåb og drikker kaffe. Det er ikke sådan noget, vi gider at se på. Det er sgu da derfor, vi står op og skrider, inden vi vågner. Men så jeg en, hun har også lavet en video, hvor hun snakkede. Og der kunne jeg så pludselig forstå, hvorfor hun plejer at holde kæft. De hedder mamme drøje at komme igennem med. Det var sådan et køkkenhall, mand, hvor hun sad og pakkede. Se, jeg har købt en stegkniv. Den har jeg tænkt mig at bruge til tomater. Og så har jeg købt den med en magnet, og der har jeg tænkt mig, at stegkniven skal hænge. Og pludselig så begyndte hun at sidde og bøvse. Det kunne jeg klippet ud, men det beholdt hun. Jeg sidder sgu og småbøvser lidt. Og det var faktisk det bedste ved videoen. Jeg tænker, tøspigen mand, lav en hall i en pornobutik, og så lad os se dig prøve hele lortet, så må du gerne bøvse imens, mand. Det skal vi se. Rasmus Brohave. Onde tunger siger, at han kun er populær, fordi han er køn. Hvad er det for noget bullshit at sige? Så køn er han sgu ikke, mand. Jamen helt ærligt, hvis jeg havde vidst, at det var sådan et look, pigerne gik efter, så var der aldrig begyndt at træne, mand. Så skulle der heller aldrig have fået rettet de der fedtkrøller ud i nakken. Så havde der aldrig begyndt at vaske mit hoved med klæder sig. Ja, helt ærligt, bare lige tip på, homie. Det kan du være, at du skal lave lidt færre tv-køkkenopskrifter med bacon og Nutella. Jeg siger ikke, der ikke kan være et kønt ansigt inde bag ved det lort, men det ligner fandme, at man skal skrave for at vinde noget der. Ej, det er undskyld, Rasmus. Det kan være, det er salateksem.
Nu skal jeg passe på. Rasmus har et svagligt helbred, mand. Han var ved at bukke under for en aircondition på en rejse til Afrika, hvor der fandme findes rigeligt nok med farlige ting, ikke? Der kunne da være, man skulle tage til Lalandia næste gang, mand. Men han har lavet en bog, der hedder Sådan blev jeg Rasmus Brohave, og det er jo prisværdigt, at han vil lære vores unge mennesker noget om, hvordan man får børn. Men alligevel en hel bog om, at ens forældre har knippet en gang i 90'erne. Er det ikke i overkanten? Kan I tage det? Det er lidt roast. Er det okay? Så bliver det varmt. Han griner. Og så er der selvfølgelig Julia Sofia. Tillykke med din Vild med Dans. Det er jo helt vildt. Start på YouTube, og pludselig står man der i Vild med Dans. Det siger en del om, hvor få kendisser vi har tilbage i Danmark. Ikke? TV2 har siddet der. Hvad fanden, mand? Allan Simonsen har vi brugt, og dig, vi har ondt i hoften. Hvem er der ellers, ikke? Hvem er du op imod, mand? En kok? En junkie? Den vinder du, skatpind. Det er helt sikkert, mand. Bare du ikke holder op med at lave dine videoer. Jeg elsker dine beauty-videoer. 100p, det gør jeg. Ligesom det der exhibit, Pimp My Ride. Det er fedt at se noget blive sådan forbedret, der startede endelig med at være et brag. Og til sidst bliver det faktisk til noget, man endelig godt under de rigtige omstændigheder kunne tage en enkelt køretur i. Det er all love. Det er love. Ikke? Slap af. Jeg vil gerne invitere dig ud på en date, Julia Sofia. Det vil jeg skide gerne. Det tror jeg, det er den bedste chance, jeg har for nogensinde at komme ud og spise aftensmad med hende der, Simone Wolf. De hænger sammen. Nå, okay. Og så er der selvfølgelig Fie Pien. Ej, nu skal jeg ikke gå i gang. Fie Laversen, prøv at høre her. Jeg skal ikke stå heroppe og gøre mig morsom på din bekostning. Jeg skal ikke stå heroppe og sige, at du ligner Super Mario uden overskæg. For jeg kan se, du har bodyguards med. Og jeg er også fortaler for en bedre tone på nettet. Der har været mega meget beef, og der ved du, girlie, mit valgsprog det er, hold op, stop dem op. Jeg vil gerne sige, jeg synes, og det står jeg ved, jeg synes, du er en smuk pige. Jeg synes, du er en dygtig pige. Jeg synes, du er en pige, der har noget på hjertet. Og hvad mere er, fra nu af vil jeg være ærlig. Forstod I godt den? Fordi så var det. Det er roast. Ej, jeg så Fie Laversen, hun sagde en video. I gamle dage, der var jeg kristen, men så fik jeg sådan mere realistisk syn på livet og what's going on in the universe, you know I'm saying, queen bitch. Og nu tror hun så, sagde hun, på universet og på krystaller. Og ved du hvad, Fie? Der har jeg det fuldstændig ligesom dig. Jeg tror også både på universet og krystaller. Jeg synes, jeg kan fornemme, de er her. Og så er der selvfølgelig Alexander Husum. Det var eddermame årets humor, da han tog den der nylonsok ned over hovedet og blev herregrim. Var det ikke bare grineren? Jeg tror, vi er mange, Alexander, der har det sådan. Nu må du sgu godt tage den strømpe af igen.